Hej sammen, velkommen. I dag spiller vi noget Tekke Classic inde på den her server, som der ikke kommer IP ned i beskrivelsen, og vi spiller med ham dejlige dreng derhenne ved siden af mig. Yeah. Og vores skin kommer bare ikke loadet, men vi prøver at se, om vi kan fikse det i næste episode. Så vi prøver at skrive kit. Også forkert. You don't have access to that command, okay. Server portals, donation. Vi følger bare grøn linje. Ja. Vent lidt. Choose your rank. What? No, det er sådan noget for 20.000, det er sådan noget pis. You can use the kit every 2 days. Vi følger bare den der. Den grønne linje. Og lad os bare hoppe ind i den med 360. Og så er vi inde. Så prøv at skrive kit herinde. Nej, det kan vi heller ikke. Minigames portal. Faction portal. Towny portal. Eller Skyride portal. Vi skal enten til Towny eller Faction. Eller Towny Faction. Du bestemmer. Faction, så vi ikke det? Jo, det kan vi godt. Skal vi være på server 1 eller server 2? Eller nej, det er Shopper World. Ups. Okay, lad os se om vi kan skrive kit her. Ja, det kan vi godt. Yes. Kit. Faction. Factions. Sorry. Full iron armor. Og en ring of et eller andet. Ja. Et eller andet pis. Rending gills et eller andet. Okay. Men lige nu er min finger fad. Min finger skadet. Mads han har set det, så... Click me to get your kit. Okay. Fuldstændig ligegyldigt. Come on. Nå, skal vi flyve afsted? Skal vi ikke det? Jo, det her det er meget nemmere. Whee! Jeg flyver den her vej, og du flyver den anden vej. Så ser vi... Ja, jeg har Optifine på nu igen. Det er jeg også. Derfor du kan se min kappe. Jeg kan ikke se dig. Men okay. Ja, okay, jeg er fløjet nu. Jeg er fløjet en anden vej, fordi den der møder et godt sted, de siger bare til, ikke? Jo. Altså, jeg tænker lidt, at vi skal bo ved siden af en forest og en desert og eller en jungle måske. Jeg kan godt lide at bo oppe i jungle. Ja, det er meget. Fordi der vil vindmøller være rimelig effektive, hvis vi bor oppe i træ. Ja. Og de skaber jo gratis energi, så... Ja. Der har det rigtigt tænkt til det. Creator Faction. Hvem skal gøre det? Det gør du bare. Okay. Vi skal jo bestemme et eller andet at hedde. Jeg har det. Mads MC. Puh. Danskerne. Der er nogle danskere. Danskerne. Ja. Dem gider vi ikke at join. Nej. Lige nu flyver jeg bare ud over vand. Det gør jeg også. Jeg kigger mig meget af de der ting, har vi tilbage. Antydet et eller andet fuel. Yes. Det er godt, man ikke behøver at løbe med ringen i hånden. Ja. Men vi skal også være lidt rimelig langt væk fra spawn, så folk ikke finder os jo. Jeg fandt en mushroom, ja. Mushroom, godt. Vi skal have de der rubber saplings ting der. Har du fundet nogle af dem? Nope. Okay, men kan du finde dem, hvis du er en sump? Er du ikke det? Nej. Okay. Jeg fandt en mob. Jeg nakker lige nogle grise for mad, fordi vi har stegt nede i hotbar. Eller... Jeg har fundet en vulkan. Jeg har fundet nogle hunde og nogle grise. Jeg vil Snow World. Ja, jeg vil Snow World. Det er også. Jeg har fundet nogle sukkercanes. De er faktisk rimelig gode, når vi laver MC ting, sådan, så vi laver auto og sådan noget. De giver rimelig høj MC, så... jeg er ude ved en strand nu. Det er jeg også. Nu er jeg ude ved en ørken.
Ude ved en ørken, kan du lige hugge nogle kaktusser? Yes. Sådan der, så flyver vi. Yes. Så er vi over det, vi åbner hav igen. Undskyld, jeg kan gøre ting så hurtigt, folkens, fordi at min finger, den er sådan rimelig flækket op. Så jeg har vist Maste. Ja. Den er pænt fucked up, så. Sugarcane. What? Sådan der. Jeg håber lige noget af det der basalt, altså fra vulkansten eller hvad det er. Ja. Det er rimelig flot dekoration, synes jeg. Ja. Og jeg bruger ikke testet pack for det var lidt skyld. Så folk ved, hvad jeg har i min inventory. Jeg vil ikke finde mere kaktus. Lige her i det område. Okay, du behøver ikke super meget. Der er et hus. Hus, hvis det er claimet. Hvis det ikke er claimet, så bare grief. Det er claimet. Guys, sorry fordi vi ikke læser reglerne, men mig og Mads er bare doven, så. God undskyldning, ikke? No, han er god ting. Nå, kan du grief ham? Nope. Okay. Jeg tror vi kan hugge noget sugarcane. Det kan vi ikke engang. Og så jeg kunne lige til at droppe min penge. Der er olie. Lol, til mig inden min storebror inde. Ja. Nej, det er ikke min storebror. Min storebror hedder bare Tim. Ja, jeg har en stærk det der basalt cobblestone ting der. Det skal nok blive godt. Og så hvad kan vi også bare lave, hvis vi har, når vi får sådan en auto ting der. Vi skal altid have en af hver ting. Husk en af hver ting. Yes. Når vi kommer mega langt, wow, jeg har fundet. Jeg har faktisk egentlig fundet et rimelig godt sted, hvis du lige prøver tilbage. Det er ikke en jungle, men det er sådan en forest-agtig ting, hvor der er vulkaner og alt muligt, så. Tilbage sætter de. TPACC også. Sådan der. Go away, så bliver creeper. Au, det gør rimelig ondt. Det er et meget godt sted egentlig, så. Er det et okay sted? Ja. Skal vi være lige her vi bor, eller? Yes. Ja. Okay, så gør vi lige sådan et fejligt træk, der hedder F. Creed. 2 sek. Sådan der, DK Gamings YouTube. Bam. Tilbage. Yes. Okay, vi kalder os for DK Gamings YouTube. Yes. Kunne lige finde på noget. Så. Her claimer vi lige her. Left claim. Jeg har bare sat nogle kaktus og sådan noget herovre, så kan de vokse. Ja, det er godt. Hvis vi har sådan en, hvis helt det her sted, den her flod, den er bare fyldt op med sugarcanes, får vi mega meget MC. Det vil godt være, at MC kan bruges til det, ikke? Jo. Okay, vi skal jo også. Vi skal ned af mine, så. Så vi gør lige. Har vi claimet her? Ja, der er en mine. Bam. Så skal vi sådan der FZ home. Sådan der. Nu kan vi altså gå tilbage til vores sted. Ting der. Ja. Så nu er vi
Bam! Vi skal jo have noget mad. Og skal jeg sørge for elektricitet og stuff? Yes. Men det skal vi først lige have noget redstone og noget kobber og noget kobberkabler og sådan noget. Der er du. Ja. Jeg går lige sikkert ned og tager det der. Der er en enderman derinde. Og der er no fall på, så let's jump. Der er no fall på, lol. Men mister ikke liv af falling. Det var godt egentlig. Ja. Okay, iron det er godt. Det kan vi godt bruge. Og vi skal ikke starte med at bygge af mulige iron furnace og sådan noget pis. Fordi at vi starter med originale ting. Og der er skeleton. Jeg kan ikke reagere så hurtigt, fordi min fingre er skadet. Der, jeg fik en bitch. Sådan der. Jeg fik den. There we go. Men folkens, husk at give et like til det her, hvis I gerne vil se mere. Og hvis I gerne vil se flere videoer med mig og Mads, så bare skriv det ned i comment. Og så er det torches godt. Jeg går lige efter noget kul. Yes. Wow. Jeg synes der er virkelig mange mobs her. Yes, jeg går bare efter kobber. Yes, jeg prøver bare lige at få dræbt den. Det er ikke sådan en rigtig super højt lag, eller lavt lag lige nu. Så vi er ikke på sådan en redstone lag, vi er kun på kobber og iron og sådan noget. Yes, jeg har fundet lidt. Okay, marble det vil se okay ud på vores hus måske. Ja. Altså er du god til at bygge huse og sådan noget? Ja. Er du egentlig bygger inde på den der server? Jeg er inde på Sena PvP, ja. Okay, så er det nok dig, der skal bygge, for jeg er lidt lige. Men Pegasus er lige ved at gå i stykker. Det er egentlig gået rimelig hurtigt. Lad os se hvad jeg har fået. Indtil videre 11 iron, 5 tin, 8 what? Der er 2 forskellige slags tin over. What? Nå er det med classic. Der er 2 forskellige slags tin over. Det er sådan noget emneuge med skolen, hvor vi skal lave mulige skuespil og sådan noget pis. Jeg spiller idioterklassens klovn. Det er den bedste rolle nogensinde. Jeg føler mig sådan lidt stolt. Jeg hader seriøst skuespil. Ja, jeg hader det. Jeg er fuldstændig lidt til det. Jeg kan alle mine replikker i hovedet, så... Og det lærer jeg på sådan en dag. Jeg har også kun sådan 3 sætninger. Okay. Men ja. Jeg skulle nok have sat timer på den her video, så nu aner jeg ikke hvor lang tid jeg recorder. Nok det er omkring 11 minutter eller sådan noget med den. Ja. 14 sikkert. Vi skal bruge lidt mere tin i hvert fald. Og kobber det er rigtig vigtigt, men når vi får det der AMC system, så
Fuldstændig ligegyldigt. Og jeg glæder mig til, at vi får Dark Matter og Red Matter. Ja. Inde på en server, der er bare Red Matter, Big X, du ved. Altså, ja, de kan aldrig gå i stykker, og de hugger sådan bum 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 bum. Ja. Jeg tror, jeg havde hugget 200 gange 50. Altså, 4 bare sad og kedede mig. Mining. Hashtag mining forever. Ja. Vent, vi kan niveau det og se, om vi får noget price-agtigt. Der gik min penge ikke i stykker, så ja. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan ikke vote. Nå, okay. Altså, hvis du skal klikke på et link. Lol, der er sådan 4 creepers hjemme i vores kasse, så de dør bare. Okay, jeg går efter noget træ. Okay, det er faktisk nat, så. Ja, det fandt jeg også ud af. Har du hørt den der parody, Don't Mine at Night? Nej. Nå, okay. Wow, der er en creeper. Shit, jeg synes faktisk, det bedste er at mine om natten, fordi der er mindst mobs om natten i noget mine, eller der er lige så mange mobs nede i minen, som jeg der fik er et mega shot af en creeper, hvor den sprang. Ja. Oh my god, de 2 creepers her. Okay, jeg går efter noget træ og noget stuff, mens det var miner. Det skulle være sådan, at vi skal have noget, en masse træ, så vi kan bygge et eller andet, hvis vi skal bygge noget træ, eller hvis vi skal bygge noget marble, eller. Ja. Altså, du er bestemt designer, jeg sørger for teknologien. Ja. Det er nok også det, der er bedst. Jeg er ikke så god til det. Der er en af mine venner, der kan finde ud af at lave sådan et ting, som skaber lige så meget energi som 4 atomreaktorer. Og den arbejder helt alene, og du behøver ikke at køle den ned eller noget som helst. Wow. Og en af mine venner, han havde sådan en singleplayer-verden, hvor det eneste han havde, det var bare den der machine, og han havde så meget energi, at han overhovedet ikke kunne bære det. Derfor satte han bare Red Matter ind i den der EMC-ting der. Han havde nødt til at bruge alt det der elektricitet at gøre med noget med. Så. Jeg kan måske få lidt tips af ham. Ja. Så. Okay. Jeg laver lige noget crafting table og sådan noget basic stuff. Måske har vi lavet et eller andet off camera eller et eller andet, som ja, bygge lidt mere videre på huset, skaffe nogle flere ressourcer og sådan noget. Eller skriv ned i kommentarerne, hvis I gerne vil se os lave alt muligt mining og sådan noget. Jeg lige tjekkede det. Nå, til home eller F-home? Jeg ved ikke, hvor du hen, jeg vil gerne døre over til. Jeg vil lige bolle af det spider, så. Der var noget dødt skelet. Det var what? Jeg er ikke inviteret. Nå, jeg vent lidt. Og så F. Du skal lige skrive F join faction. Jeg har en vej, der bare glemt at accepte. Ups, jeg kunne lige til at smøre noget sugarcane farmen. Så kan jeg blive bollet herhenne. Ui, løb i røven. Væk med der creeper. Dejligt. Nej, den sprang en af vores sugarcanes i stykker. Varm, har du joinet? Hvad er det nu vores faction den hedder? Så lige G ned i chatten. Nå, så what? Og den hedder ellers DK Gaming YouTube. DK Gaming, så undskyld. Okay, det kan jeg ikke.
Kan du skrive det i chatten? Jeg aner ikke, hvorfor mine ikke gides. Altså... Jeg er måske lidt... Sådan der. Nå, men... jeg troede det var... Altså... YouTube. Altså fuldkommen. Ja, vi gør det her for jer, folkens derude. Så det skal være et eller andet. Og vi er danskere, og vi kan godt lide at game, så... Jeg skal navnet sinde. Så er det joiner. Oh my god, det er ikke gang. Og så gør vi lige sådan der. Sådan der. Nu er jeg. Og sådan der, sådan der. Nu er du officeret. Vi skal jo have en furnace, så det laver jeg lige hurtigt. Den laver jeg lige sådan 3 af. Jeg tror lige, jeg smadrer den her creeper. Eller den smadrer også bare. Sådan der, vi har 4 furnaces. Så jeg går godt med. Yep. Det er skoledag, det er. Okay, sådan der. Har jeg taget mit kul med? Ja, det har jeg. Det ligger bare herinde i chesten. Så sætter vi kover ind i den der. Og det var så Iron Man. Så sætter vi 4 kul ind i den. 4 kul ind i den. Vent, hvad er 4 divideret med 56? Jeg fucking stinker til matematik. 4 divideret med hvad? 56. Bare sæt 10 i hver. Jeg sætter bare 6 ind i hver. Så burde det virke. Var der noget, jeg skulle bygge huset med? Jeg sætter der er creeps! Creeps, det lyder som vores ven jo. Ja, jeg skulle bare skynde mig at sige det. Hey, se, der er creeps! Nå, der hej Frederik! Jeg har fundet lidt Safir, så lader jeg mig sende en Safir pickaxe, men... Der er en creeper på vej mod dig. På vej mod mig? Nå. Oh my god, det er irriterende. Du skal bare gøre sådan her. Jeg vidste det godt. Der ligger nogle ting inde i chesten, som du kan bygge med. Yes. Au, jeg har 4 HP. Har du spist? Ja. Okay, vi skal nok bygge en undergrundsbase et eller andet sted, måske. Ja. Pas på, nu springer du. Det var et meget mandigt skrig, det der. Der fik jeg nogle små balls. Sådan, den sprang i vandet. Det skal vi nok lige fikse. Der fik jeg godt nok små nibbles. Okay, jeg tror lige jeg sætter... Nej, nu begynder det at blive morgen. Okay, godt. Okay, vi skal nok bygge sådan en undergrundsbase og sætte alle mulige ting ned i. Og alt vores loot. Vi skal nok lave sådan et lille hemmeligt rum eller et eller andet. Eller bare sådan et lille kælder, hvor vi kan have alle mulige lager og sådan noget pis. Ja, jeg fikser lige hullet her. Yes. Sådan der, så god som ny. Hvor bliver vores ekstra chest af? Den sprang. Alt vores loot? Nå, det havde jeg på mig. Nå, godt. Alt er okay, jeg har det helt på mig. Nå, altså, det var det her, jeg skulle bygge med på huset, ikke? Du kan godt. Jeg synes, hvis du koger det ind i en furnace. Nå, men... Ja. Så kommer det til at blive okay. Godt. Har du noget kobbel, jeg lige kan få? Cobblestone, ja. Jeg skal i seng. Okay, så siger vi bare tak fordi I så med alle sammen i dagens vores faste video. Håber I nød den, og ja, prøv at putte det der basalt ind i den her furnace her. Ja. Så burde det gerne kugle, og så bliver det lidt pænere, det der sten. Men ja, jeg håber I nød den her video, og ja, vi ses på et tidspunkt, og ja, jeg kalder dig tilbage, når vi filmer igen, Mads. Ja. Bye bye!